Martin Rasmussen, vi er på Cannes bådstilling, og hvilken båd er du på nu? Ja, nu er vi på en Dufour 412, en ny model, der kom til den her sæson her. Og velkommen ombord. Der er nogle features, som man kan få grill og vask her om agter. Og hvorfor skal man have det her om agter? Jamen det er jo, at folk i dag efterspørger bekvemmelighed. Man vil gerne kunne nyde det, når man er ude at sejle. Det er ikke kun en sejlbåd med sejl, men man skal være der med familie og venner, og man skal nyde det. Og derfor er der også nogle små detaljer, som man kan lave sin kistesving op til en solseng. Det er en option, hvor man får hønder med af det hele, og så har man to dejlige solsenge. Ja, relativt bredt cockpit er der her. Ja, det er meget bredt. Stort cockpitbord. Jeg synes, vi skal gå ned om læ. Hvis vi lige er her, det er godt nok nogle store ruder, der kommer ud til. Jamen, alle nye både i dag, det er lys, lys, lys. Hvis vi ser en båd, som før krisen tilbage i 2007 og 2008, de både er ikke nye længere. Der er sket så meget, og de er blevet meget mere lysvenlige. Dejlig stor nedgang til salon. Den her er med E-interiør. Det, som vi blev meget begejstret for, vi har været Dufour-forhandler et år nu. Det er den her lyse og varme følelse, man får, når man kommer ned. Der er i hvert fald kommet et par store frontruder her. Ja, igen. Masser af lys ned. Så man også kan lukke til, eller hvad? Du kan sagtens lukke den til. Meget enkelt, du bare sætter over her. Og åbner igen, så vi får lys ned. En anden detalje, som vi synes er fantastisk, det er også på Nyhus, der er ikke noget dørtrin. Det gør sådan en rumfølelse, ligesom større rumfølelse. Der er vinskab hernede. Det er set tidligere. Fantastisk dejlig toilet med brus, med lidt træ. Gør det lidt varmt og lidt behageligt i farverne. Nem adgang til motorrum. Få sin standardversion med 40 heste. Kan også tilkøbes en 55 heste for 20.000 kroner mere. Tre kabiner. En dejlig fin master i stævnen og to agter, en måde styr på varmen. Men hvorfor er det lige, man skal købe Dufour og ikke en Chanot eller en Veneto? Det tror jeg, det er op til folk at vurdere. Det er, hvad man kan lide. Altså, det er jo det der volumesegment, man siger. Men det, vi blev begejstret for, det er en to ting. Det er den der venlighed ved at være. Den der behagelige båd. Men Dufour laver kun sejlbåde. Hvor mange af de andre laver både motor- og sejlbåde, og ja, Bavaria laver nu også katamaraner. Dufour laver kun sejlbåde, de laver performance cruiser, de har tre modeller, og så har de i deres cruising-serie fem modeller. Og så er de kommet med en ny serie, som også er en cruising, det er deres nye 56 exclusive. Og så kommer der en, som er med her i Cannes. Så du opgraderer lidt på det eksklusive? Ja, man ser ligesom et ligesom hul mellem det niveau, eller det segment, man er i nu, og så op til, kan man sige, X-Jagt, som vi kender fra Danmark. Men for eksempel sådan en 41 fod som den her, jamen den får man leveret med fuld X-udstyr det hele. Den kan du få for under 2 millioner. Men Martin, hvorfor skal man egentlig købe nyt? Altså, jamen det er jo ligesom en ny bil. Der er sket så meget. På et eller andet tidspunkt, så er det gamle ikke nyt længere. Ser man fra før krisen, hvor der blev solgt mange både for 7 og 8, jamen de både er bare ikke nye længere. Vi skal jo i 2017 nu. De er meget mere lyse, de er blevet bredere. Der er gjort meget med selvstående fog, og altså, det kommer selvfølgelig også på de ældre. De er nemmere at sejle. Du kan sejle dem single-handed, hvis du vil. Og man ser faktisk en Dufour 412 i Danmark. Er det korrekt? Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Vi har solgt en hernede til levering til næste år, så det glæder vi os meget til. Tak for rundvisningen. Selv tak.